søndag, og vi landede efter en meget fin tur over Atlanten. Og vi er landet i New York, i Newark Lufthavn. Og vores rejseleder, han var med på turen, og han var med. Det eneste han ikke gjorde, det var at lede. Der skete det, at der er en person, der mangler, og rejselederen. Vi havde prøvet på at stoppe bussen, men buschaufføren han grinede bare og sagde, ja, det er godt. Vi prøvede at fortælle ham, at vi mangler altså rejselederen. Han skulle ikke køre uden ham. Men han fortsatte hele vejen igennem til selve New York, og vi er igennem Lincoln-tunnelen, hvor han så bliver ringet op af rejselederen, der står i lufthavnen. Og så kører han tilbage igennem tunnelen, uden at sige ord. Og jeg var så nede og høre, hvad det hele gik ud på. Jamen, vi var godt nok på vej tilbage til lufthavnen, i stedet for at de så bare tog en taxa. Og det er lidt træls, fordi jeg tror, det tager 3 kvarter at køre til lufthavnen, og vi var faktisk helt fremme til, hvor vores hotel det var, eller skulle være i nærheden. Så vi mistede os noget tid her i dag, men det er der så ikke nok at være. De kunne i stedet for at tage en taxa, men det gjorde de så ikke. Jeg slutter her. Og der har vi så Manhattan over på den anden side, og vi kan se den nye i stedet for World Trade, den høje bygning der. Og her har vi det gamle, en bro og et rigtig gammelt kraftværk. Meget specielt bro der. Så det var lang tid før vi kommer tilbage igen. Nu skal vi tilbage, og der er jo betalingsanlæg lige før Lincoln-tunnelen, og der er der køkørsel, så det er lidt ærgerligt. Og her har vi igen Skyline og World Trade, plus den bro vi så før, og så ellers Skyline indover. Og der var vi altså helt over på den side der, og så kører tilbage igen nu. Vi er oppe i Empire State Building. Det har kostet rigtig mange penge for at komme her, og vi betalte for et quick pass, men jeg er ikke sikker på, at vi fik det, for vi har stået i kø hele tiden. Men der er altså en flot udsigt heroppe fra, og vi står på 85. 20. etage, hvor vi så har gået op de sidste 5-6 etager, og så har vi betalt for at komme nogle etager højere op. Så det må vi lige se, hvad det bliver. Ja, så er vi gået en tur udenfor, og der er faktisk brændende varmt. Jeg har godt nok taget min strikketrøje på, men det skyldes faktisk, at vi var inde og se sådan en biograffilm, hvor man fløj ind over området her, og så med gulvet det bevæger sig, ligesom var i helikopteren. Det var faktisk meget interessant. Men det er sådan samme udsigt, som vi så lige før, men tag udenfor. Men der er varmt, det skal snart have min strikketrøje af igen. Ja, det er så vinkelret på det 240, men solen er ikke god. Der er delvis modlys. Jeg tror godt, man kan
kan se. Og der er rigtig mange mennesker. Og det er så til vinkelret på det sidste optagelse. Lad os se, der har vi Kreislerbygningen over. Det her, det er Broadway, og så har vi indgangen til Times Square herhen. Vi har lige købt et par øl og et par vand. Vi har simpelthen så varmt, så vi er nødt til lige at få væskebalancen i orden. Der er blevet stillet sådan en masse bruger og sådan noget op, og det er vist ikke noget, vi plejer. Så folk de bruger i udstrakt grad. Det her det er det skønneste vejr. Der er ved at blive sådan lidt, ikke mørkt, men mørkere. Så er vi havnet på Times Square, og det vil se, det er det sted, hvor alle de der lysreklamer de er. Der er jo stadigvæk høje bygninger. Det er jo ikke de højeste, der er lige her. Det er her, men nytårsaften tæller ned. Og så råber glæden nytår. Der skal åbenbart være et eller andet reklame for noget militærshow. Det er ikke fordi det er så langt. Jeg vil tro, der er måske et par kilometer herfra så ind til vores hotel. Mere er som ikke. Så vi må sige, at vi lever i, eller bor i smørhullet. Det er så Times Square, og vi er gået ned ad Broadway, og der er tusinder af mennesker.
Times Square, og vi kan se, at det er stadigvæk en del af Broadway. Og det her, der er så mange lysreklamer. Der har jo billeder af Skyline. Det er mandag, og vi er en tur rundt i byen. Vi har lige været i Central Park, og vi har været hen og se, hvor Yoko Ono hun bor i en, jeg tror det er en 21-23 værelseslejlighed, og hvor han for øvrigt også blev skudt. Vi er så lige inde i en domkirke, der er her lige i udkanten af Harlem. Vi står på den yderste ende af Manhattan, sydenden, og jeg tror det er noget med Battery eller andet. Og derovre har vi selvfølgelig Fredsgudinden. Og hvis jeg kører lige så stille over, så kan jeg se Ellis Island, hvor alle migranterne de først skulle. Så kører jeg videre rundt og ser noget af New York Skyline. Og når jeg kommer længere rundt, så kommer jeg hen og så ser det nye World Trade Center bygning. Det er den der. Og det er den, vi skal hen og se ved Ground Zero nu her. Det er en ret imponerende stor bygning der over det hele. Og vi har en lokal rejseleder med, der er meget amerikansk og en meget farvestrålende type. Han er god til at fortælle, og han fortæller meget. Her har vi så helt ude fra vandkanten, hvor vi har Liberty-statuen, og vi har Ellis Island, og så kører jeg rundt og får noget af New York Skyline. Der er helligdag i dag. Det er Memorial Day, og derfor er der ikke så mange mennesker. Og Christian står der. Og der er en masse helikopter i luften her hele tiden. Og deroppe, der har vi jo så den nye World Trade. Vi har faktisk kørt igennem næsten alle kvartererne i New York, blandt andet Harlem, men i hvert fald den del af Harlem, vi var i, det var vældig pænt. Og vi har set John Lennons, den boligblok, hvor hans enke bor i nu, og hvor han også blev skudt. Og der hun bor i en 21-værelses lejlighed. Og det er så det nye tårn, der erstatter de to gamle. Og det er faktisk flot. Og højt. Jeg kan ikke huske højden, men det var 1400 nogen fod.
så vidt jeg ved. Og der går vores selskab hen, og nu går vi hen i det område, hvor det ene tårn, det her stået. Og der er lavet sådan et bassin, og der skal være alle navnene på de døde er indskrevet på marmorpladerne omkring. Og det er altså stedet, hvor det ene tårn det var. Her står navnet på alle de mennesker, der døde under angrebet. Nordtårn det her. Sydtårn. Var det faldt sidst? Det her det er så fundamentet for Nordtårnet. På de mennesker, der er døde i Nordtårnet. Det går hele vejen rundt. For der er der et træ, og det var det eneste træ, der overlevede. Og det er plantet igen, og det gror, og det har blomster i øjeblikket. Jeg tager et par billeder af. Det træ, der afleverer tårnets fald, det er det, der står her fremme, og det er i blomst i øjeblikket. Jeg tror ikke, man kan se blomster fra den her side, men det står med en beskyttet ring omkring, sådan et hegn. Det var det eneste tårn, der var. Det var det eneste, der blev tilbage efter tårnet vælte. Og det er så plantet, og det er slået rødder. Og herover har vi det nye museum, der lige er indviet. Obama, tror jeg endda. Og her kigger vi over mod det tidligere Nordtårn og det nye tårn. Der er en, der har sat en blomst på en. Robert. Det nye, det er nok noget i forbindelse med museumsbyggeri, hvis vi tænker. Nu er vi på en tur fra Ground Zero og så ned igennem byen. Og der er
skjorteærmer, og jeg sveder simpelthen. Se, det vi lige har gået over her, det er Broadway. Se, der er nogle gamle, pæne skyskrabere også. Og det vi går ned af her, det er så Wall Street. Der var der var helt bunke mænd rundt med papirer i hånden, og helt bunke signaler kører rundt, og så de andre kan ikke forstå, hvad det går ud, men det går ud på, at markedet bestemmer prisen somehow. Her er men jeg synes, det er bare urimeligt, at det man er flittig og spisomlig, så hvis jeg kan nabo, vil jeg kalde det, så kan hun bare hen og tænke til alle, ikke? Godmorgen, der er en, og det skal ordentligt, det må ikke være Hvad var meningen? Vi skulle gøre sådan. Vi skal ikke køre undergrund, tror jeg. Skal vi ikke bare tilbage til hotellet nu, eller hvad? Jeg tror nok. Vil vi det, eller hvad? Det ved jeg ikke, hvad der synes, men vi skal jo lige høre, hvad man har aftalt. Ja. for mig. Times Square nu, og det står vi faktisk og venter på. Ja, der kommer vores tog. Vi er på hvad den hedder? Grand Central Station. Ja. Og det var den, Jacqueline Kennedy gik meget ind for, at den skulle bevares. Og det var jo også frygteligt, hvis den bare var med en hugget ned. Har vi så hovedhallen fra Grand Station. Og vi har taget 2 forskellige linjer for at komme hertil, og det går ganske effektivt. Det er typisk amerikansk flag.
centrum. Den er også stor og flot. Så det var godt, den ikke blev ødelagt. Og der er ingen tvivl om, at alene det, at Jacqueline Kennedy gik ind og deltog i lave en forening til bevarelse af den station, det har talt. Det må jo åbenbart lægge noget i vejen for deres nye projekter. Det er en kulturperle, det her. Det er nærmest en domkirke. Her har vi Kejselbygningen. Og dengang den blev bygget, der var det faktisk den højeste. Men så dengang, at den anden blev bygget, så satte de spir på den, sådan at den blev højere. Det er faktisk ikke helt rigtigt, fordi den der, de satte et spir på, så den blev højere, men det var højere. Sådan de gjorde. Den hed et eller andet Bank of America. Ja, det er rigtigt. På det tidspunkt. Nå, de havde lavet sådan, at i løbet af natten, der kunne, spir, det kunne vi hejse op. Ja. Nå, jamen det var så ikke helt rigtigt, så det ved jeg ikke, om Christian han har lige korrigeret mig, at det var ikke det, der var historien. Du kan lige fortælle historien her. Hvorfor, Christian? Jamen det var fordi, at den der konkurrerer med en anden en, som hedder et eller andet med Bank of America. Ja, Bank of America. Og så var det meningen, at den der Bank of America, den troede man, den skulle være højere. Men så havde man lavet indvendigt spir i den her, der så blev hejst op. Ja. Og det gjorde de om natten, siger Ja, det tror jeg. Ja, det var meget voksen gjort. Men jeg ved ikke, om det bare er en søgårdshistorie. Det kan godt være. Det kan være, at den figurerer i samme skuffe som Hækkerups snaps, der skulle ligge op i Udenrigsministeriet i Norge. Nej, ikke whisky. Ja. Så har vi Rockefeller Center og bygningen her. Og hvis lige havde set facaden, der var den der store Lego-forretning. Ja. It's a low simple one. It's like 20, 24 Her er en meget flot Lego-forretning. So where are we going? Ja, her er så Lego, der ligger i Rockefeller Center. Der er selvfølgelig egentlig dyre adresser. Og her kan vi se det ligesom med slik. Man kan selv tage, og så betale ved kassen. Out there somewhere is California. Oh, what a mess. Well, you won't see California from this boat even on the clearest of days. So what can you see? Same thing we see every day. New Jersey. What you're looking at to your right is Weehawken, New Jersey, soon to be replaced by Hoboken, New Jersey. Strange sounding names. Where do we get such names from? Well, many people had to handy name things around here. First came the Native Americans, and they gave us Weehawken, translation, rocks that look like trees. And they gave us Manhattan, Manhattan, Island of Hills. Then
then came the Dutch to give us Brooklyn, Hoboken, and Coney Island. Then came the English to name everything else. New York, Chelsea, everything else. Now, if you're on this boat, there is a pretty good chance that you were from someplace else. And if that's the case, an even better chance it is someplace smaller than this place. Because, well, most places are. And perhaps you've been a bit overwhelmed since you got here. Why, it just might be that instead of a city that never sleeps, you're from a place where the all-night restaurant closes at 4 in the afternoon. It can be a bit overwhelming, but don't let Manhattan intimidate you. Think of the island to our left as nothing more than a bunch of towns and villages compacted together onto an island barely 13 miles long by 2.5 miles wide. We don't call them towns or villages anywhere in Chelsea. You just might bump into Mr. Right. Tomorrow's high-tech billionaire could be waiting for you on the High Line in Chelsea. Check it out. The piers coming up on our left are the Chelsea Piers. They were built in 1910 to accommodate the great ocean liners of the day. In the 1930s, the liners had gotten too big and the piers had gotten too small, and the big ships moved uptown. Today, these Chelsea Piers see people. In the midst of all of this, you'd never guess, the college campus, the largest private university in America, right in the middle of Greenwich Village, NYU, New York University. That accounts for the young people in the streets night and day. Keeps the village young always. One of those people belongs to me. My daughter just finished up her third year at NYU. That's why I'm working nights, weekends, and holidays. I don't know what sort of an education she's getting, but it's certainly been a lesson to me. Now, you want to take a picture of something you didn't expect? All right, let's do it. The camera's out. Left side, right along the waterfront. Watch for the building coming right on the waterfront. It's got an antenna sticking straight up. Right now it's about 11 o'clock off the boat. Just behind the green pier. That building today is an artist colony. West End subsidized housing for people in the Art Pop buildings. So tall, so close, they form canyons. Canyons become quite dark and deserted at nightfall. A perfect haunt for a creature of the night such as Batman. Here on your left comes Gotham City. It is also the financial capital of the world. Every business day, Monday through Friday, 1 out of 4 financial transactions recorded on this planet take place in those canyons of Gotham City. By now, or soon enough, you've picked out the tallest building down here. Left side, I don't think you can miss it. It's almost twice as tall as anything else. This is the newly risen, soon to be open World Trade Center number 1, what some folks have called the Freedom Tower. Now, they're not done yet. Still finishing touches inside left to do. But they have gone as high as they're going to go. The top of that antenna is 541 meters above the ground, making this Freedom Tower the tallest building in the Western Hemisphere. Now, why did they choose 541 meters to come to a halt? They didn't. But 541 meters converts to 1,776 feet. You get it? 1776. The date of the Declaration of Independence. And remember that date, because before we're done tonight, you're going to hear it again big time. You come to town in a good week if you came to see the memorials to the Twin Towers. To the end of the line, get off, walk upstairs. There's a little church where you come out. Take a few minutes, visit the church, St. Paul's Chapel. Very historic. And then when you get inside the church, they'll give you directions to how to get down to go see the memorials. So, tallest building in the world on the Western Hemisphere. Try that again. Tallest building in the Western Hemisphere on our left. What about New Jersey on the right? Do they have any tall buildings? Well, they like to think that they do. And if you look to your right, spin against that sun, all the way down towards the end of the waterfront, pick out the tallest building you see, and that's going to be the Goldman Sachs Tower, which at 54 floors is the tallest building in New Jersey. Well, 54 floors will stand out in New Jersey. They would not go very far in Manhattan. The Twin Towers, when they stood directly opposite on the left side, they were twice as tall. Each 110 stories, each. Hvad siger noget forkert? Så sagde han det en gang mere, eller sådan. Okay. Så er det fantastisk, han kunne blive ved. Hvad er det for en bro her? Er det ikke George Washington Bridge? George Washington.
skyscrapers came to us from Chicago, inspired by grain elevators on Midwestern prairies. But Chicago quickly took itself out of the running. In 1892, they imposed height limitation over their buildings they could afford to. Chicago has a lake on one side of some size. I know, I've seen it. But they can sprawl north, west, and south. They have done it. I've seen it. Not here. Manhattan, an island, has to go straight up. Skyscrapers made the most sense here. As a building form, they're not that old, little more than a century. But halfway through that century, half of all the tall buildings on this planet have made their way to this island of Manhattan. The most famous of skyscrapers, well, that's a no-brainer. And the answer has not changed in 82 years. It is, well... that face, and she knows right away that that is a mother's face. And she writes a poem for her donation, and she calls the poem A New Colossus. And in it, she calls the statue, which you will never see, a mother of exiles. Keep ancient land your storied pomp, says she with silent lips, give me your tired, your poor, your huddled masters yearning to breathe free the statue. Her poem, completely forgotten, not one mention in her obituary. She's known for other things, and that's in her obituary, but she is not known for that poem at her death. Oh no. Today she is known for nothing but that poem. And today you would find it inscribed upon the base of the Statue of Liberty. Give me your tired, your poor, your huddled masters yearning to breathe free.
unveiling the statue. And the sculptor himself, Monsieur Bottoni, comes to do the honors, unveiling his daughter Liberty. It's a grand scene, and it occasions a first. Ticker tape parade down from Kører bilerne til over broen. October 28, 1886. 6 years later, into the great harbor Devonhead arrives a steamship. The steamship is not, and it sailed from Cork, Ireland, just 10 days before Christmas time. On way to the steerage. Og nu er jeg gået 2-3 minutter, så har vi brugt det. She's coming to America to rejoin her parents. Has not seen them in over 2 years. Have gone ahead to make a place for Annie and her kid brother Tony. They're with Annie. Now Annie is the oldest of 14, so she's in charge, and they are a handful. It is a very rough crossing. The North Atlantic is never a picnic in December, but unusually rough that year. They would rather drown than endure another night. But then comes New Year's Day, January 1st, Friday, 1892. And Nevada arrives in the harbor. It is a bright, bitterly cold January 1st. And as they arrive in the harbor, the captain, a kindly man, tells the people in steerage below, "Bring your blankets, it's quite chilly. Come topside because he knows that they want to see the statue. So do you." And they scramble. Why, without Ellis Island, there'd be no NFL football Sundays as we know them. There would be no sound music, no Easter parade, and no white Christmas. How can I say such things? Well, through Ellis Island came Knut Rockby, a kid from Norway. He was introduced to American football, the forward pass. Imagine what an NFL football Sunday would be like without the forward pass. Well, if you're a Jets fan, you already know, but what about the rest of us? Through Ellis Island came 4-year-old Bob Hope, who would entertain millions of, well, thousands and hundreds of thousands of troops, and millions of others in his movies and TV shows. Regardez comment ça fait assez clair. Ouais, mais c'est dans la tête. About that for a sunset, I think the captain nailed this one right on the button. Ah si on tourne avec les derrière, ça peut être pas mal. Vi er kommet fra båden nu, og nu er vi på vej af 42. 20. gade, og så skal vi hen og finde Times Square, og så tager vi undergrundsbanen derfra til hotellet. Men vi vil lige se, om vi kunne finde et eller andet at spise på vejen, for vi har ikke spist siden vi spiste en stum pizza til frokost. Så står vi uden for hotellet, og vi er klar til, at bussen kommer og henter os. Vi skal videre afsted til Canada nu, og skal til Niagara vandfælden.
man kan godt se, at helligdagen den er overstået nu. Nu er der flere mennesker på gaden, end der var tidligere. Så nu har det hele normaliseret sig. Og se med biler, det er faktisk ene Yellow Cabs, der er her i helligdagen eller weekenden, som det var inden, der var faktisk mange privatbiler. Men det er åbenbart noget, de kun bruger i weekenderne og helligdage. For nu her, så er faktisk kun Yellow Cabs. Det ligger sådan, at det er faktisk lige så dyrt at have en parkeringsplads om året, som at have en bil. Og derfor er der mange, der simpelthen fravælger sig bilen. Vi står samlet nu her uden for hotellet. Hele flokken. Og det er som sædvanligt mest det grå guld, der er her. Så nu må vi se, hvornår den kommer. Det er svært her i byen at sige, at en bus skal komme til et bestemt tidspunkt. Fordi man aner ikke, hvordan trafikken den er. Og vi ved heller ikke, hvor han kommer fra. Hvis nu han kommer et sted fra, hvor han skal gennem en af tunnelerne, så kan det godt være kø. Men det slutter herfra, og så må vi se. Men det er jo så naboerne omkring os. Det har været et ganske rimeligt hotel. Det er gammeldags, må man sige. Men det er ligesom om, at det er de samme møbler, der har været der siden 50'erne. Det kan jo også godt være, det er. Så jeg slutter her. Vi er på vej ned i tunnelen under floden. Og vi holder i kø, og det gør det alle sammen. Og vi kommer faktisk ikke rigtig nogen vejen. Og i det her område er der mærkeværdigvis tusinder af duer. Jeg ved ikke, om man kan se det på filmen her. Og det er så de sidste blink af vores skyskraber. Og se, hvordan busserne de holder. Og de skal ned i tunnelen alle sammen. Så vi kommer så lige nogle halve meter ad gangen. Men nu ser det ud til, det løsner op. Så nu må vi lige se, hvad det bliver til. Man kan rigtig se, at der er en hverdag igen. Så holder vi lige en lille kaffepause. Og det er på grænsen imellem, hvad Christian? New Jersey og Pennsylvania. New Jersey og Pennsylvania, siger Christian, så det må jo nok være rigtigt. Så det stoler vi på. Og det er et meget flot sted her. Og vi er ved at få en kop kaffe formidles $1. Og den smager faktisk utrolig godt. Og er utrolig varm, man brænder fingrene. Men det er sådan et kæmpe stort sæt her. Og det er så rent og flot. Og så kom Christian lige i tanke om hans toiletter, kunne se. Så er det de sidste 2 tilbage, så har vi fået kaffe alle sammen. Og så skal vi videre. Ja, vi har haft et pitstop i en lille by. Og jeg har været henne og købe 6 øl, så jeg var med i bussen. Hvor mange kirker var der, sagde der var i den her by, Christian? Det var ikke den her by, det var en anden by. Var en anden by, det var ikke den her by. Ja, det var sådan noget. Men ja, det er jo sådan et religiøst kvarter, der er også en kirke lige derovre. Men vi fik noget mad her, det var faktisk godt. Det var spaghetti, de her ruller, de der. Og så sådan nogle, jeg tror det var oksefrikadeller. Og så kyllingebryst. Og så var der en fin salatbar. Og det kostede $15 i alt. Ja, drikkevarer, dem købte vi, men drikkepenge var jeg så med i, det er jo 20% her. Så det har de selv sat på, så er de også sikre på at få. Og det er den bus, vi kører i. Og det er faktisk en helt ny bus. Og det er ikke den, vi har kørt i tidligere. Nu har vi en chauffør, ham skal vist nok have resten af vejen. Så. Men det er sådan et rigtig lille bysamfund, det her. Bagfra
Så det kan man gøre. Og så kører vi langs med floden, og nu er jeg lidt i tvivl. I kan se ved Niagara og The Falls, det er alle skyskraberne, der ligger lige forude, som I muligvis ikke kan se nu på grund af hans gardiner, men om ikke kan I se dem. Så vi er næsten ved at være der, og så må vi jo håbe, at der ikke er nogen busser foran, der tager tid til 12. Jamen så kører vi, og jeg tror faktisk, at byen hedder Niagara on the Lake. Og der stopper bussen, og så kan vi gå igennem byen. Det er en lille smuk provinsby. Og undervejs derhen har vi set nogle strømfald og nogle strømvirvler. Og så kører vi til Toronto, og der kører vi hen til tårnet. Det er også, synes jeg, er en stor oplevelse. Jeg har aldrig været der før. Og der kan vi lige spise frokost i deres cafeteria. Og så tager vi op i tårnet en halv times tid. Og det man kan, det er, at man kan helt stå og kigge 500 meter ned af noget glas, som man tager stå på, hvis man tør. Og ellers kan man gå udenfor, og så kan man saftsus, men da vi var der ved det vindstille nede ved jorden. Men det er altså ikke i 500 meters højde. Der kan det nok være, at man skal prøve sig forover for overhovedet at bevæge sig. Og så kan vi så håbe, at det er så klart, så vi kan have en udsigt. Vi havde ikke nogen, vi stod midt i en sky, men det var noget meget spændende alligevel. Og ja, vi har gået udsigt over på os. Vi er på vej op i tårnet, som man kan se. Two people have not arrived, so they were afraid of the elevation. So we have to change our reservation for dinner. Ja, så kan man se, hvor vi er henne. Jeg ved ikke, hvor højt vi er oppe, men det er da flot i hvert fald. Og så vidt jeg ved, så er det The American Falls, nu der. Det er faktisk træls, og jeg har prøvet at stille til det ikke skal gøre. Jeg tror ikke det er Horseshoe Falls, det der. Ja, det der, det er ikke. Vi har været oppe i tårnet, jeg er oppe i tårnet, og vi er i øjeblikket ved at skal pakke sammen og tage hjem, og så skal vi videre i morgen over på amerikanersiden igen. Jeg optager lidt her, men jeg ser nok ud til, at det bliver til noget.